Her er et smugkig på helt nye Ravens Home. Velkommen til læsegruppen. Tak, fordi vi har mig med. Hvad synes I, vi skal læse på først? Spansk? Amerikansk historie? Jeg tænkte mere på... step. I har narret mig. Ja, for da vi bad dig om at være med på vores hold, så stak du af 4 gange. 5. Ja, Taylor. Vi har set dig steppe. Du er fantastisk. Ja. Men jeg bliver nervøs, når der er publikum på. Alle kigger på mig. Ingen kigger på dig. Kig ikke på hende. Og desuden, når vi danser, så er der ingen, der kigger på dig. De kigger på os. Vi bliver et hold. Ja. Jeg har altid ønsket mig at være en del af et hold. Det ser sjovt ud. Nå, men velkommen til det show. Ja. Det er helt perfekt. Mm. Nu skal vi bare finde os en træner. Nogen med erfaring. En, der virkelig ved, hvordan man stepper. Ja. Jeg har gået. Hvorfor kigger I på mig? Du ser pæn ud i dag, mor. Mange tak. Jeg har mit mavebælte på i dag. Det her ligner ikke en læsegruppe. Vi vil have dig som steptræner. Åh. Hør, lille skat, kan du huske, at jeg sagde til dig, at jeg vil gøre hvad som helst for dig? Ja. Ja, jeg løj. Hej. Wow, mor. Hmm? Hvorfor kan du ikke lide at steppe? Ja. Hvad skete der for B? Fint. Hør her. Jeg er forbandet. Forbandet? Ja, forbandet. Jeg var med på et stephold på universitetet, og... vi nåede til landsmesterskabet, og vi var lige ved at blive landsmestre, da... selvom vi var helt synkrone, altså... dommerne elskede os bare, og jeg fløj derudad, indtil en flue landede på mig. Jeg prøvede at vifte den væk, men den tog det vildt personligt. Mor, ja? Du er ikke forbandet. Der sad bare en flue på din næse. Nej, den flue var en bevinget dæmon. Har du virkelig tænkt dig at lade fluen vinde? Ja. Ja, jeg har. Nå, min skat, hør lige. Nu skal du høre, okay? Mm-hmm. Jeg træner ikke jeres hold, men jeg syr jeres holddragter for jer. Mange tak, mor. Ja, det var så lidt. Tess og jeg skal nok finde ud af træningen. Ja. Hmm. Kom så. Hallo, de damer. Farvel, de damer. Kom nu, makker. Lad os skylle den afvisning ned med en smule kakaomælk. Se flere sjove videoer som denne på vores YouTube-kanal og i Disney Channel-appen.